Det her er et af de mest populære LCHF-brød, jeg har stødt på. Selv når jeg serverer det for almindelige brødspisere, kommer de bagefter og beder mig om opskriften. Det minder utrolig meget om et godt kernerugbrød, og det kan være et fint overgangsbrød for dem, som har svært ved at slippe den sidste skive.